Jamen, vi er jo egentlig gået herind i byen, og så går jeg over her sammen med Joey. Og det handler jo ikke om at gå stærkt, så derfor går jeg langsomt, fordi jeg vil gerne have, at der, han går lige så stille og roligt ved siden af mig. Og han skal jo se en hel masse mennesker, og det her er egentlig ting, man gør herovre i menu. Fordi der kommer en masse mennesker ud altid. De går frem, og de går tilbage. Ikke at der, at han skal hilse på dem, men han skal egentlig bare forholde sig til dem. At de er der. Og at han ikke skal stikke af, altså gemme sig. Her vil jeg gerne have, at han stopper og venter. Han har jo ikke det her med bilerne, men han har det med bilerne, hvis folk står ud af bilerne. Og det er det, Eden ligger, ikke? Nu står han og scanner og kigger og alt det her. Det er jo fint. Joey, god plads. Så det jeg godt vil, det er, at han går lige så stille og roligt. Fordi hvis jeg begynder at gå stærkt, så kommer han op i et trav. Og trav, det er hans foretrukne gang. Det er hundens foretrukne gang, og det er en af de fejl, vi laver tit. Det er, at vi går simpelthen for stærkt, og derfor følger hunden der ikke. Fordi vi går ikke stærkt nok til det trav, og så siger den, at vi skal lige op i travet. Og så er det, hunden begynder at trække. Og det er bare en klassiker. Så derfor handler det altså om at gå langsomt. Han skal have lov at kigge. Han skal have lov at se, hvad der sker. Han skal have lov at se, at der er et gangstativ på den anden side af gaden. Uden at der egentlig er noget med det. Men det, jeg vil gøre med menneskerne, det er, når nu jeg kommer op her, og vi kommer herop. Kom, dreng. Kom, plads. Ja. Det er, at vi vil automatisk møde dem herinde, der larmer det. Det er sådan en port, ikke? Det larmer, og det er jo endnu værre i hans ører, jo. Men det her med mennesker, der kommer ud af bilerne, der er en bil, der parkerer her nu. Og der vil jo komme nogle mennesker ud af den. Og det vil jeg vise dem, lige så stille og roligt, at det er der ikke noget farligt i. De kommer ikke hen til dig. De gør ikke noget. De kommer ikke at tage dig, eller noget som helst. Vi tager det stille og roligt. Jeg kan se, hun kommer gående her nu. Så vil han gerne have lidt tempo for at komme væk. Kan jeg se det? Og nu giver jeg ham plads i snoren. Kom, dreng. Og siger, det er slet ikke det, vi skal. Og så prøv i stedet for, så prøv at se, hvordan jeg gør med snoren. Så gør jeg egentlig sådan her. Så jeg ikke hiver i ham. Kan jeg se det? Og så kommer han egentlig ind på plads igen, og så går jeg hen til ham. Fordi så ligger vi ikke at slås i snoren, om at jeg hiver ham hen og alt det her. Så det er også sådan en lille hurtig tricks med hånden. Hvad så, skat? Så går vi herhen. Kom, dreng. Kunne jeg høre, at der er en til, der kom ud af en bil? Og der kommer mennesker ud herinde, ikke? Kom. Og med vilje stiller mig den her vej. Sådan der. Så det er, at han skal forholde sig til de mennesker, der kommer ind. Og bare ser dem. Og kan jeg få ham til det, så vil jeg gerne have ham til at sætte. Joey, sæt. Sæt. Det var godt, dreng. Og så bliv. Og det, jeg gerne vil nu, det er, at når nu der kommer nogle mennesker, så vil jeg gerne have, at han ikke trækker bag ved mig. Så det vil sige, at jeg trækker mig egentlig lidt herhen bagved ham. Altså sådan, så han ikke kan komme. Du må gerne komme forbi. Det er helt okay, du kommer ind i billedet. Det er ikke godt. Jo, det er fint. Og der kan I se, at han gik bare forbi, og så var det bare det. Og nu kommer der en til ud. Og den oplevelse, jeg vil give ham nu, det er simpelthen, at alle mennesker kan godt bare gå forbi ham. Der er ikke nogen, der kommer... Altså, vi træner ikke, at det er, at han skal hilse på alle mennesker. For det er bare ikke der, han er lige nu. Han kan godt sådan hilse på nogen, du ved, hvor han går frem sådan... Og så tilbage igen, ikke? Men lad ham nu lige se det der først. Nu kom der en der igen. Så bliver han lige nysgerrig på det. Jeg tænkte, hvad laver han? Om han slukker bare en cigaret, inden han skal ind og handle. Det var fint, dreng. Og hvis han vil have den her, så får han den. Og siger han, det vil jeg ikke. Jeg skulle få stresset til det, siger han. Og det er også fair nok. Men han er ikke så stresset, at det ikke er sundt for ham. Han hører en lyd, at et eller andet der er herovre. Der er en børnehave lige herhen også. Der er nogen, der roder rundt med et eller andet. Men jeg vil godt have, at han egentlig bare er. Og bare er der igen. Og scanner. Og kigger over på Bettina, kan jeg se. Fordi han siger, hvad fanden laver du derovre? Så det væsentlige er, at han ikke stikker af. Og læringen er, at du skal bare kunne sidde. Folk kommer ikke nødvendigvis hen til dig altid.
Nu kommer der så en med en gravhund, I kan se herovre, hvis kameraet lige filmer ud. Jeg ved ikke, det er en ældre dame eller en ældre herre. Hunden, jeg ved ikke, om det er en dreng eller en pige. Men Joey har overhovedet ikke noget med hunden. Altså, han er glad ved alle hunde. Den gik så bare forbi. Og så ser vi igen. Der gik en mand. Det var ikke ham, der var interessant. Det var mere den her... Det var mere den her, hvad hedder det, hund, der gik forbi, der var interessant, ikke? Så nu kommer der en mand mere. Det var ham. Ja, det var ham med hunden, skat. Hva? Ja, lugtede han af hund? Hva, skat? Han lugtede af hund, ja. Det gjorde han. Så der kan du godt se, mennesker med hunden har mere interesse. Og det så jeg også. Det så jeg også i går. Da vi var ude at træne de her ting, det var meget, meget nemmere at møde mennesker, der havde hund, end mennesker, der ikke havde hund. Selvfølgelig fordi, at han føler sig tryg ved dem. Og så lige en gravhund herhen, der ikke var tilfreds med fars grund at handle. Men sådan er det også. Sådan er livet også. Så det er egentlig læringen omkring det. Ja, tak. Og når han kan, Joey forstår godt sproget, hvad gravhunden og hende siger. Det er, at hey, jeg er utilfreds, vi er ikke sammen, jeg vil gerne, hvor, hey, du glemte mig, og alt det her. Og det forstår han godt, hvad det er, der bliver sagt herover. Og det reagerede han på til at starte med. Og igen, døren åbnet, skal han lige se, hvad sker der. Men jeg vil have ham til at være afslappet med det, sådan fornuftigt afslappet med det her. Så derfor er det noget, vi skal træne mere og mere omkring det her. Altså, dreng. Så nu vil jeg blive stående her et kvarters tid og lave nøjagtigt det samme, som I har set nu. Der kommer en dame bare gående, og det er fint. Se, hun gik jo bagom os, så det kunne være lidt farligt, men han tager det fornuftigt. Han tager det fornuftigt, så det er fint. Så jeg bliver stående et kvarters tid, og det er altså måden at træne det her på, lige så stille og roligt. Så har vi en hund, der er nervøse for mennesker, så er det altså også en måde at gøre det på. Lige så stille og roligt. Jeg stiller ingen krav, og han gider ikke tage godbider. Fordi han er ude i lidt stress. Men han er ikke så stresset, at han hverken ryster eller noget som helst. Så god træning til jer andre derude.